Med Woodstein kan du være med til at gøre din undervisning meget mere mindeværdig. Og noget af det, som vi ser, er, at når en undervisning er mindeværdig, så husker eleverne det meget, meget bedre. De husker, hvad de har lært. De snakker også om det til andre og lærer nogle af de ting videre, som de har lært. Det gør de, fordi de gennem byggesættene er tvunget til at forholde sig til nogle af de teoretiske elementer, som der ligger bag. Jeg vil lige prøve at vise dig en kort video, hvor jeg lige vil have dig til at vurdere, om du synes, at den her undervisning, den var mindeværdig. Vil du vurdere, at de her elever, de har haft en mindeværdig, sjov og spændende undervisning? Vil du også vurdere, at de eventuelt har lært noget, når de har været tvunget til at forholde sig til nogle af de teoretiske emner? For eksempel, hvordan at den her raket, den kan skyde 10 meter op i luften, kun ved hjælp af en sprøjte og en slange. Tror du også, at de er gået hjem til mor og far og har lært dem, hvordan sådan en raket fungerer, når de går hjem og fortæller, hvad de har oplevet, og forældrene eller andre, de spørger nysgerrigt ind? Fordi det tror jeg. Og det er noget af det, vi ser, når vi gør undervisningen mindeværdig med for eksempel byggesæt som vores.